Jeg hedder Thomas Horland, og jeg har taget i vildmarken i rigtig mange år efterhånden. Og jeg synes, jeg har manglet noget komfort, når vi har taget op, fordi at vi risikerer jo specielt her i Skandinavien at have kolde dage, regnværsdage og kolde nætter. Og så bliver det rigtig øvdage og rigtig minusdage. Og det kan være lidt svært at overskue for børn, men også for voksne, og synes, at det er ufedt at være ude i mange dage i træk, men kan man få varmen, så kan man hurtigt skabe et overskud til at gøre alt muligt. Bade i kolde søer, bare man kan komme ind og komme ind i varmen. Så efterhånden så har vi fået bygget sådan en basecamp-agtig ting, som ikke er ret langt fra, hvor vi holder, og så tager vi ud derfra på tur. Og vores basecamp, der skal være en komfort, der skal være fedt at være, og det jeg manglede for et par år siden, det var en brændeovn. Og der findes masser af brændeovne ude i den store verden, og jeg kiggede, og jeg havde et år til næste sæson til at finde den rigtige brændeovn, og ledte, fordi de krav, jeg havde til en brændeovn, det var, at hvis jeg tænder ild, så vil jeg kunne se det. Og jeg vil også kunne have en fornemmelse af, hvordan fyringen er, om hvornår der skal brænde på igen, og det ene med det andet. Men jeg vil også kunne lave mad på min brændeovn, og for mig var specielt glasset rigtig, rigtig vigtigt. Og så ville jeg også gerne have, at brændeovnen den skulle virke som en professionel brændeovn, og ikke bare en blikspand, man satte ild i. Så jeg gjorde det, at jeg ledte, og da jeg ikke kunne finde den, så tænkte jeg, jamen altså, så var der kun et at gøre, da jeg lavet rigtig, rigtig mange ting, og lavet rigtig meget indretning og butikker, og det, jeg har lavet i mit tidligere, så tænkte jeg, hvor svært kan det være. Og så lavede jeg mig en brændeovn. Det er det første. Det er min brændeovn og med glas, og at man kan lave mad på den, og jeg har lavet en lille ovn til den, en lille bageovn, så man simpelthen bare samler på samme sæt som selve brændeovnen, med at det er nogle løse plader, som man sætter sammen. Og den tager man simpelthen bare og sætter ovenpå. Ja, den skal nok lige væk. Så er det faktisk også ved at være varm. Så kan vi varme brødet. Ja. Og passer det meget godt. Og sådan fungerer den, og der er et termometer foran, så man kan holde øje med, hvordan temperaturen er på den, og hvordan den virker netop omkring fyringen. Så det er Horland Tændstove.